Jo! Oh my god. Jeg fik et herrechok. Hej alle sammen. Mit navn er Nora. Og jeg skal med i dagens vlog i dag. Kom. Hallo, hvor er Lasse? Lasse, han er lige her. Lasse, han er lige her. Lasse, han er lige der. Hallo, Lasse er lige der. Jo, hvad så YouTube? I dag der skal vi simpelthen til hvad? Demokratifestival, ja! Vi skal lave pølser, både dem man spiser, men også dem man ikke spiser. Vi skal i køkkenet og sørge for, at der er pænt og rent. Det skal vi nemlig. Og vi skal simpelthen bare have en good time. Måske drikke et par øller i aften. Jeg har hørt, der er fadøl. Jeg ved det ikke. Måske der er fadøl. Jeg har hørt, der er fadøl. Måske der er fadøl. Følg med. Så nu står vi og venter på Oliver, som ikke kan få fingeren ud. Han er simpelthen den allerlangsomste i hele verden. Hvilket egentlig er mærkeligt, for jeg tror, han var en ny kineser. Jeg har simpelthen forstået mine fingre i går, tror jeg. Den er i hvert fald hævet, den gør pisse ondt. Så vi må se, hvor meget jeg kan få lavet i dag. Men vi får se. Vend en pølse måske. Det er simpelthen blevet så slemt, at vi bliver nødt til at gå op og hente ham. Altså han er en grown-ass man, og han kan ikke finde ud af at komme til tiden. Hvad satan? Der er en dum idiot lige der. Let's go. Okay, let's go. Så er den endelig klar. Jeg håber fandme også, Nora han er klar dernede. Men vi skal afsted. Vi skal ned i shoppen og stå i 2 timers tid. Så det bliver bare mega hyggeligt. Nora, er du her? Hvad? Oh my god. Hvad? Du hørte, de snakkede i mikrofonen eller andet. Hej Nora! Hej Nora! Oh my god, Nora. Let's go! Let's go! Så er vi sgu ankommet til vores kiosk. Vi har lidt forskelligt. Vi har en hel masse is her. Og så har vi en sød mand her. Der er e-fuck. Der er simpelthen en kager. Så vil jeg vise et coffee life hack. Der har vi haft sådan 2 rigtig søde små gutter, måske en 6-7 år gamle. Så kom de forbi med sådan en her til mig. Den er rød. Den er rød, og der står simpelthen Socialdemokratiet på. Ja. Jeg tænker, altså den er nok gratis, men jeg tænker ikke, den virker. Tror I det? Nej, så sender vi dem rigtig hurtigt over til det blå telt. Til der, hvor der står DF og noget LA. Så rød øret for Rødovre. Rød øret for Rødovre. Hey! Vi er simpelthen klar til test om slushicen. Den er klar. Skal du sige, fedt. Ja. Hey. Let me test it. No, let me try. Hey, vi har fået sult på. Vil du lige fortælle om, hvad der sker her? Vi går fuld af pakke i dag. Vi har taget søbs på. Det er ikke stor. Ja, film her. Nej, det er fint. Kan jeg lige få en sandwich? Jo, vi har nogle ude bag. Jeg tjekker lige. Værsgo. Dejligt. Jo, så vi lige fået fri fra kiosken. Det var sgu meget hyggeligt. Vi fik solgt en hel masse kaffe, en hel masse kage. Faktisk ikke selv meget kage. Der var gratis kage. Og så har vi simpelthen også fået solgt sådan cirka 20.000 sandwiches. Så vi er så godt tilfredse med, hvad det er, vi har fået gjort for skolen. Det fløjs mig over. Og for demokratiet. Især slåsejs. Jeg har aldrig set så mange børn med slåsejs før. 420 sandwiches. 6-7. Nora, hvad laver vi? Lige nu, der er taget en pause for demokratiet. Jeg er gået i sende med naturen. Så det er for meget debattering. Det er for meget materialisme. Nu skal vi bare nyde at være. Det hedder human being, ikke human doing. Human nature. Så, hvad laver du? Jeg tæller ned til ølene. Og herover der har vi nogle dumme nordmænd. For eksempel hende der Lotte der, hun var egentlig død, men hun er kommet tilbage. Og så sidder de og laver et eller andet, I don't know. Hej, sig hej til bloggen. Hej. Så det var tip-top. Nej, se hvad hun har fået lavet. Ej, hvor fint. Nej. Så er vi altså gået i gang med at grille. Hvad er det? Koteletter. Der har lige været noget diving, halløjsa. Diving, udspring. Der kommer lige nogle klip af det her. Sindssyge ting, der sker. Altså, det er sindssygt, hvad der sker i den her weekend. Og nu skal vi bare til at grille. Right, so this is my meat. I already got some on the grill. I'm just preparing a lot because a lot of people love to eat my meat. What? No.
Hvorfor ligner den der Mads? Boris Laursen. I just don't like kids. What you gonna do about it? He's straight. There's no way he's straight. Hvad synes du om dagen indtil videre? Jeg synes, den var god. Jeg har sovet meget og fået masse kæft af Sonja. For det gik, jeg lavede ikke morgentjeneste. Så der fik jeg meget kæft, men... Say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo. We are young. Hey, there's a fire in our soul. We go big or go home together. De vil lige stå. Vi har ramt peak, simpelthen rock, vi får øl, og vi griller. Skål. Skål. Så blev det en god dag alligevel. Den her kø, den var der ikke for 5 minutter siden, og for 6 minutter siden, der blev der kaldt gratis øl. Efter 1 minut, der så det sådan ud. Hej Steffi! This is my first time tasting Odense Classic. It's okay. I said it's good. Ja. Jo, så har vi fået spist noget rigtig god mad. Vi skal ned til Brugsen og lave den, vi plejer at lave. Det er simpelthen bare en god flaske rosé. Og så bare sidde og hygge ud ved Brugsen og bare sidde en masse mennesker og høre noget god musik. Så det er vi klar til nu. Så følg med. Kommer der en af de pæneste handicappede mennesker, vi har her på skolen. Selveste Lasses hat på. Lasse med hatten style. Good boy! Ja, kom gående herover. Klap med dem. Ja, good boy. På vej på cykel. Og det her, det er bare fucking livet, mand. Jeg føler virkelig, I'm on top of the world. Det er altså været ude foran Brugsen. Jeg skulle åbenbart lige på en hurtig cykeltur hjem fra en højtaleren. Den havde Noah nemlig glemt, den dumme idiot. Men ved du hvad, det er sgu fint nok. Sidder her og nyder vin. Har det fedt, og vi har en fucking fed solnedgang. Det er ikke første gang, vi gør det her. Og det er slet ikke sidste gang. 1, 2, 3. Den her. Hey. Jeg kigger på jord. 1, 2, 3. 4. Pik, den er ikke stor. 1, 2, 3, 4. Jeg sidder på græsset. Vi synger i kor. Ikke. Det gør vi ikke. Jeg sidder på sten. 1, 2, 3. Hey. Okay, Albert, skal du lige forklare situationen her engang? Jeg kan forklare den med en sang. Dibedam dam dim dibedam dam dim bedam. Put your lips. Okay, nu sidder vi altså her på kompasset. Jeg sidder her sammen med Paul og Astrid. Og hvad skal der ske i dag? Jeg skal have nogle flere shots. Nogle flere shots? Ja, altså tequila. Hvor mange shots skal du have? Jeg tror, jeg skal have nogle flere vodka shots. Hvor mange skal du have? 6 stykker. Sagde du der med i vloggen, så sig noget sjovt, ellers så kommer du ikke med i vloggen. Nej, nu går jeg i panik. Hej. Ko-nummer. Ko-nummer 1. Med 0 prikker i panden. med no prikker hvad? Prikker ko-nummer 2. Prikker Ko-nummer 2. ko-nummer 2. Med No. 0 prikker i panden. No prikker i panden. Du sagde rød ærget fra Rødovre. Nej. Jeg siger, hvad du laver, og så laver du det. Timus. Hurricanes. Kontra. Ja. Funkers. Young Guns. Lynx. Griffin. Nej, den der. Nej, det er Hawkstone. Det er Griffin. En Team Moose version 2. Recording. Har du med tusen er det så, og vi skal pisse. Nægge. Vi skal pisse, mand. Pakker. Pakker. Du er en pakker. Fuck er det der? Yes, jeg er en vlog, bro. Sindssygt. Thank you. One pack. I dag der skal vi simpelthen lave baglænder. Og Mathias viser lige, hvordan man laver baglænder. Tag med os. Ej, Larry skal tisse. Det er crazy work, det der. Det skulle ham der for Team Fury. Jo, det tror jeg. Sommerhus. Vi lægger lige hernede.
Nej, du skal ikke pisse på det, Nej, jeg skal bare vise nogle angles. Kom on, ses nogle angles, Jo, er du ikke omskåret? Nej, jeg er ikke omskåret. Hvorfor er du ikke omskåret, Er du omskåret? Ja. Hvorfor? Har du ikke fået den? Jeg er jøde, bro. Nej, det er for sjovt, jeg er muslim. Man, fuck you, man. I see you white red. Hey, niggas, I'm beautiful. Because I'm beautiful. Maybe you got your years, you guys are big some bitches and dick. Oh, better yet, maybe to these will call you dog ass, but you stop fucking with that brain so annoying. Hvilket hold skal du være med på? Det er du. Team Fury skulle da. Fury? Er du Fury? Team Fury. Hej, Signe! Okay, så Marius Buskorte her, ikke også? Han har engang været i Turø. Han blaffer der til, ikke også? Der fangede han en tun. Hvad var det, du fangede? En waffle. Han bliver lige tagget her. Jeg skal lige lave den i en reverse her. Kom her. Det er den her måde at fiske på. Jeg skal ikke afværende Nintendo. Ja. Okay, bare stå derovre, Astrid. Bare gem dig bag Lea. Okay. Bare gem dig bag Lea. Jo, Marius, kan du ikke lige vise din fiskeskills? Jo, nu er min yndlingsfisk jo en sild, fordi at den har en virkelig god indflydelse på økosystemerne. Så lad os se, om vi kan fange en. Jeg har taget... Og der var noget. Vi skal ind midt i brand, eller? Det er bare lavet, jeg lavede aftalen. Du har lige lavet trøje. Lige her. Må jeg hjælpe dig? Hej vloggen. I dag er vi ikke til face-off, vi er bare på kompasset. Vi er ikke bare på kompasset, vi er på kompasset. Vores gode ven Sebastian, han skal drikke 3 sambuca. Det. Ja, måske. Jeg skal personligt selv drikke 3 tequila. Okay, velkommen til Samkila Challenge. Vi skal nok ikke for tiden. No, we do like this. Alright. Hatten på hovedet. Kan vi lige få en præsentation af skuespilleren? Hvad spiller den? Mit navn er Sebastian Juhl. Jeg kan simpelthen drikke en øl på sådan cirka 6-7 millisekunder. Jeg smadrer altså fuldstændig. Så er jeg klar på det. Det der salt, det kommer ikke engang til at røre overhovedet, fordi at jeg er færdig, før den overhovedet starter. Hallo, jeg hedder Astrid. Jeg er færdig før alt det, han har sagt. Han har brugt sagt på at snakke, men jeg har ikke brugt tid på at snakke. Jeg har bare brugt tid på at gøre det nu. 3, 2, 1, skål! Så er der Frederiksberg på. Så er der Frederiksberg. Damn! Det her, det er City the Other Day. Han synger City the Other Day. Come to my Han er fucking lækker. Tak. Ja. Men tight, det der. Det må chatten afgøre. Men i hvert fald den samme kamp. Noget med at være i orden. Astrid betalt, så det er kømme W for mig. Let's go! Jo, fordi jeg fik lige sådan den her også. Sådan noget. Cool. Ja, okay. Salig er himmelens sang. Må man tage hunde med sig ind i himlen. Nej, skål! Hvis din far giver dig lov, så er du så med på kompasset. Og din mor, hun siger skål! Jeg har fået fat i Anneline. Hun er fra min familiegruppe, og hun vil gerne fortælle. Velkommen til dag 2. What's gonna happen? Fuck the finder. We don't Vi skal på studenterkørsel. Det er det, der skal ske. Og vi skal lave mange goofy ting. Vi ved ikke engang selv, hvad vi skal. Men vi har i hvert fald planlagt noget rigtig godt til dem, der kommer forbi os. Så det bliver pissegodt. Hvad er der lige sket? Der har været episk Battle Royale mellem de røde og de blå. Og det kan man se her. Der er simpelthen en, der har tabt et æg. Der er nogen, der har tabt et æg. Er det fordi, det er en rød taber, eller hvad? Det er nemlig en rød taber. En stor rød taber. Det eneste rigtige, det er den blå. Ja, blå, lo. Ikke også? Jo. Look each other in the eyes and say, hey, we are fun. Yes. It's you and me, Casa. Yeah.
Vi har lige hentet noget mad. What you get? Got a Vitamin Well. vitamin Fix me up, well. bro. It's gonna fix her up. Make sure that she's not dizzy anymore. Yes. There's caffeine in it, so she cannot sleep from now on. So that's great. I got some pasta and some yogurt, I think. Yogurt. Yogurt. Så der kommer Team Norge simpelthen. Laura, hvordan har du det i dag? Af helvedes til. Af helvedes til? Ja. Hvordan, Tømmermænd og allergi. Kæmpe dårlig kombi. det er en rigtig dårlig kombi. Rigtig nederen kombi. Fra 1 til, jeg kommer aldrig nogensinde til at drikke igen. Hvordan har du det så lige nu? Jamen, jeg kommer 100% til at drikke om et par timer, så altså fint, vil jeg sige. Hvad så med rundt om volden? Er du klar til det? Nej, det er noget lort. Altså, kæmpe nederen arrangementer med sig til. Vi er som rigtig, rigtig trætte i dag, og det skyldes måske... Nej, det kan ikke være. Måske de ting, vi lavede i går. Jeg har fået fat i sådan en boostmis her. Jeg tænker, hvis ikke den kan gøre underværker, så ved jeg ikke, hvad kan. Ja, jeg er klar. Vi bliver sat på pølseduty. Vi står og griller en hel masse brød. Astrid, hun brænder dem på, det er lidt dumt. Her der har vi simpelthen en hel masse pølser, og Røn han har bare styr på sit pølseshow. Jeg har haft mange pølser i hånden. Ja, han forstår, hvordan man håndterer sådan en god pølse. Det er han virkelig god til. Han er også god til at lave dem i toilettet. Vi har rigtig mange sultne kunder, der kommer her for 3. gang nu, eller sådan noget, så det er crazy. Nu har du fået Alberts rigtig, rigtig gode pølser her. Hvad synes du om dem? Jeg synes, den smager formidabelt. Den spiller helt sikkert Superliga. Ja. Til gengæld så kunne Amalie ikke lide enderne. Nej, straight teeth. Straight teeth på pølsen. Ja. Clean cut. Stoffer. Hey, Mr. Boss. Ja, vi får simpelthen lige pølselevering på drengen. På ekspresfart måske. Ja. Det her det er fuldstændig kriminelt. Jeg har ikke... The long way. The long way. Jeg smagte ikke lige som Frankfurter, nej. Jeg fik kun de tynde pølser, men det var også dem, jeg bedst kan lide. Ja, okay. Har I set ham der Oscar Westerlin fra Norge? Ja, det var mig. Så er det altså nu, at vi skal ned til volden, og vi har fået noget fodboldjersey på, så vi ser sådan lidt holdagtigt ud. Så vi er Team Jersey måske. Ej, vi er Team Master Swallows, og vi har fået en ny makker med. Og mor. Og mor. Det er mommy. Teamets mommy. Anton kunne ikke leve op til standarderne. No. Så vi har hivet standarderne, det var at møde op. Hivet en legende ind. Det er altså vildt, at hvis standarden er at møde op, så, og du ikke kan nå det, så er du... Kan vi ikke godt finde et andet navn? Master Swallows? No. Master Swallows. Men nu skal vi altså bare ned og drikke en hel masse øl, og det bliver forfærdeligt, for jeg har det nederen, især i maven. Vi kan også godt være koldt, når de 5 smutter af. Koldt, når de 5 smutter. Vi finder ud af det. Det finder vi ud af. Stay tuned. Det er altså de 30 basser, vi skal ned i svældet. Tror du, vi kan klare det? Jeg tror, at den er inde af bag. Hvad giver det bag? Vi har været lang vej under træning, og det hele kommer op til det øjeblik. Og jeg tror, vi er klar. Jeg har god mavefornemmelse. Maven, jeg har lagt en god bund. Pølser og øl. Hvad ligger bedre bund end til det? Jeg tror, at mavefornemmelsen kommer til at være god, efter vi har drukket. Jeg tror, det kommer til at være en betydeligt anderledes, men jeg tror, den er stadig god. Stadig god. Når vi forhåbentlig har sejrens sødme i skuffen, så er der ikke noget bedre. Det bliver ikke større. Vi hørte det her først. Så skal vi altså til det. Lige om lidt, så skal vi til at begynde at løbe. Vi er helt ekstatiske. Det bliver sindssygt, det her. Er du klar? I er fucking klar! Fuldstændig sindssygt. Vi ruller, og vi drikker øl. Og det går fucking godt. Lige nu er vi forrest. Lige nu er vi aller forrest. Altså, er det et vinderhold, vi er på lige nu? Og vi se, hvordan hun ruller. Hun ruller som en fucking maniac dernede. Holy shit. Rull lige for helvede. Holy shit. Rull. Ja, der. Hvad går I stå? Røn, tag pause. Det du gør løbe fra. Du går først, vel? Ud med det. Ned med den. Kom så. Ej.
Holy shit. Oh my god. Ej, det er bare pølse. Vi er inde på en 4. plads. Ja, jeg tror, vi har nogle vinder derovre eller et eller andet. Vi var fucking sindssygt. Vi var forrest til at starte med. Ja, så kom læreren og nerfede os. Præcis. Vi var først der, vi var derovre på station 1. På station der, 2, der var vi også forrest. Så kommer vi over til station 3. Og så lige pludselig bliver vi overhalet. De første på station 3. De første, intet mindre. De rammer pot. Ja, vi er faktisk først på et tidspunkt. Altså, hvis det var mandagsmatch. Men så fik vi lige, der var lige mere end 1 TO i hvert fald. Det er det. Så der var lige noget pause. Jeg vil sige, jeg skulle faktisk ikke helt brække mig, men jeg kunne se en mand i nød. Og det er derfor det her, det er ligesom teamgym, det er en holdsport. Ved du hvad? En 4. plads, det er jeg sgu tilfreds med, drengene. Jeg skulle være god at sluge med. Og der er Albers, der lige har været ude og samle bræk op, og puttet det i en pose. Det æder med en Holland, der vil noget. Han har lige taget mit bræk op. Så fordi vi lige simpelthen har lavet TO her, så blev TK lidt tosset, og så fik vi sgu lov til at samle op igen. Der er også lige lidt der er problem. Så er vi altså færdige med alt det skøre. Vi har simpelthen lavet raballer. Vi har faktisk også lavet rav i den. Det er meget skørt. Raballer i Bullerby. Det er der eddermame. Og helt fantastisk. Jeg har lige fået klippet selv op. Jeg har også Jackboys fortæller endnu. Det burde jeg måske lige, fordi jeg har kæft 3 gange. Hvor har vi bare brækket os meget. Ja. Hey, nu skal vi bare fest, og det bliver fucking crazy. Så skål. Ja, så kan vi lige skåle. Buffalo. Øj, det var med sin farlig en. Ja, så værsgo. 10, 9, 8, 7, 2, 1. Du skal skynde dig. Hold da kæft. Superliga. Superliga. Ej, du drikker ikke den helt. Ej. Nu er vi kommet til fest. Vi har fået nogle øller. Men mig og Martin, vi skal have det rigtig sjovt i aften. Som er alle de her søde mennesker. Og vi skal drikke rigtig mange lugtende varme øller. Men ved du hvad? Øl er øl, og en mund, der kan brække sig. Oh no, no, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I got somebody at home, and if I stay, I might not leave alone. Så er det altså slut på aftenen nu. Jeg trækker mig tilbage lidt tidligt, fordi jeg simpelthen har taget med allergimedicin på en gang. Det fucker lidt en op, fordi der er så mange... Man bliver træt af det i hvert fald. Men jeg får gået rundt med den her hele aftenen, sådan cirka. Jeg har lavet nogle mærkelige ting med den. Hvis jeg har nogle videoer af det, så kommer det her. Men det er i hvert fald slut på dag 2. Vi må se, om der sker noget sjovt i morgen. Jeg kan forestille mig, at folk er lidt trætte, men så er vi altså færdige for den her weekend. Der var en weekend fyldt af rigtig mange mærkelige ting. Vi skulle egentlig også have filmet noget content i dag, men jeg tror sådan cirka, at alle på skolen ikke har haft overskud. Så det har været slasket. Det har været rigtig slasket. Der er ikke været engagement, som vi havde håbet på, desværre. Så skal vi bare ind og træne. Ja. Og vi lige set Rocky, bangerfilm, så vi er motiveret til at træne, men det var sgu alt for den her gang. Så ha' det godt. Aj, grisakuk! Jävla fitta! Aj, Odin! Odin! Han går in! Drottningen! Timos, Like and subscribe.